den største udfordring er jo at få de her 17, 18, 1900 sangere til at synge det samme på samme tid. Og hvor er det skønt at se, hvor koncentreret I er. Folk kommer fra hele landet, fra Bornholm, fra Sønderborg, fra Nordjylland, fra Sjælland. Der er også et par stykker, der kommer fra Tyskland faktisk for at være med. Og de har øvet i deres lokale kor. Der er 65 kor, som hver især har øvet og lært sangene. Så at få det til lige at spille sammen på selve dagen, det bliver nok den største udfordring. Og når vi står og synger de her sange, så kan det være svært ikke at blive revet med af stemningen og blive revet med af den her oplevelse af at være en del af noget større. Og for de fleste, der gør det, at man glemmer faktisk lidt, om man lige er alt eller tenor eller sopran, og så flyder man bare med i den her flod af livsglæde og power. Efter at have øvet nu her i aften med et par hundrede mennesker i Herning, så er jeg helt sikker på, at det kommer til at lykkes, fordi folk er godt forberedt, og folk er glade og positive, så det skal nok gå.